Fortnite sammen med Mathias. Mathias, skal vi lave en challenge? Ja, det kan vi godt. Hvad skal det være? One chest challenge. Vi må kun åbne én kist hver. Du åbner én kist, og jeg åbner én kist. Okay? Ja. Vi må åbne én kist, men må vi gerne tage sådan ting op, der bare ligger på jorden. For eksempel, den her må vi ikke tage op, du. Vi må ikke tage nogen rundt op, nej. Så det er kun, hvad vi får i den ene kist. Ja, og vi tager én kist. Én kist hver, du. Hele gamet har vi kun én ting. Måske. Ja. Men Nick, har du egentlig nogensinde prøvet det før, du? Nej. Altså, ja. Nick, nu... Og ja, jamen, der er Niklas' jeres fans. Dine fans, ikke også, Nick? Ja. Nu står de sikkert og siger, nu kopierer du... Jamen, altså, han kom lige på ideen. Så gør jeg jo også det. Han kom lige der på ideen. Så gør jeg det også. Så er det jo ikke min skyld, ikke også? Så det kan han ikke sige noget om. Ikke også, Nick? Ja. Selvfølgelig. Så jeg må husk en. Du må ikke tage den der gun, du. Okay, jeg skal bare lande ved en eller anden kist. Jeg ved, hvor der er en kist derovre i den der fodboldbane, ikke også? Ja. Der tager jeg min. Der har jeg helmet med mig. Jeg leder også. Ved der er ikke en kist her? What? Det plejer der det. Plejer det ikke det? Det ved jeg det ikke, du. Det plejer der. Jamen, for særligt. Jamen, jeg leder stadig efter en kist af mig selv. Ja, det gør jeg sgu også lige. Tænker godt, vi må tage skud til nu. Okay, ja, skud det må vi gøre. Ej, jeg har kun en shotgun. Og det er sat med godt. En shotgun og intet healing. Eller noget som helst. Jeg har 9 skud til. Næsten ikke hver gang, at jeg har lavet one chest challenge. Ja. Så har jeg fået sniper eller et eller andet sygt. Fik du sniper? Lort. Sygt lort. Så lige nu, der må jeg ikke tage et andet våben, eller hvad? Nej. Men, så jeg har kun en shotgun hele gamet. Ja. Okay. Det gælder om det. Men hvad nu hvis jeg løber tør for det? Hvad til? Løber tør for hvad? Jamen jeg har allerede dræbt en med headshot. Nick, han har den der nye gun der. Der har jeg ikke fundet en kist endnu, det. Ej, har du ikke fundet en kist? Det har jeg godt ikke, jo. Nick, han er i hvert fald lige ved det her sted her. Ja. Nick, han bliver dræbt med headshot, ikke også? Han er kommet i live igen. I hvert fald. Så der er et team i byen, som bare jagter dig. Som prøver at finde dig. Måske. Det er sådan... Jeg har... Hvor fanden... En kist! Ej, det er den der. Det er nok, det er en af de top 3 dårligste våben. Let's go! Nick, den er mega dårlig. Jeg synes, den er okay. Har du prøvet den? Ja. Har du prøvet den? Ja, ja. Den er what? Okay, der er en lige der. Der var en af dem, der dræbte mig. 20 procent. Ja, og så giver du slip. Sådan der. Okay, der ramte. Du kan faktisk godt finde ud af at bruge den. Okay. Det er meget godt. Bare kør ind i ham. Flæk ham. Hvad ellers, du? Og så får du lige skud og sådan noget. Men jeg må ikke tage det der, du. Nej. Samler du mig lige op, Nick. Nej. Jeg lader lige her. Ja. Ja, det var fucked. Ej! Lad. Bare flæk ham. Bare spam ham. På. Sådan der. Nej! Pickaxe! Sådan der. Sygt. Ej, nu har den heller ikke nogen skud. Jeg kan ikke gå ind i den her. Hvorfor fanden kan jeg ikke gå ind? Jeg har lige kørt den. Så taler den der bil. En anden bil. Nej. Så du... Jeg skal have dig med, jo, altså. Eller så for mine serier, det bliver bare en kedelig video for dem. Du har altså, jeg har 0 skud. Der var en anden skadet. Nu har du 36 skud, så du kan jo teknisk set. Og der er en, der bevogter mig. For helvede, en idiotbold. Jeg har ikke gjort den ud, mand.
Altså, jeg kan ikke gøre noget, jo. Altså, du mister også lige så stille det der, Den er død. Og du har kun 36 skud til det der, og et midkit. Jeg har fået skud. Ja. Yeah. Let's go. Du har 36. Ja, du skal lige poppe. Jeg så slet ikke, jeg havde det her midkit. Og der er en, den 50 meter derovre. Kan du se ham? Hvor? Til siden er der. Hvilken side? Så er den anden side. Der er der side. Nej, det er den modsatte side. Og så er fremad. Det vidste jeg sgu ikke, du. Hvor fanden skal jeg der nu? Det er sgu ikke i lidt benzintanken. Jeg er ikke, hvad der er. Jamen, du er dårlig. Der er jeg er pisse. Jeg er lidt ligeglad, jo. Lidt ligeglad. Okay. Du har 4 sekunder til at samle mig op. Og nu er du her. Ej. Hvad fanden? Hvor er du henne? Og jeg kan ikke køre den der væk. Ej. Nick smadrer den. Jo. Okay. Det var bare fordi der var en væg i vejen. Og nu håber jeg bare, nu tager jeg bare den her, at du kan lykkes. Det lykkes for dig. Du skal nej, bare... der er hjul, der er gået stykker. Shit. Ej, og så er der også en, der skyder. Eps, jeg skifter by og skifter lastbil. Øj, du skal lige... Det er den der bot der igen. Amen. Ikke ramt dækket. Ikke ramt dækket. Ikke ramt dækket. Jeg tænker, du skal derover. Det er den nærmeste. Og den er inden for zonen også. Ja. Okay. Det er den nærmeste. Ja. 100 euro. Ja. Det er hvad? Hvad? Oh shit! Der stod en, mand. Holy shit. Det så jeg altså, det så jeg ikke, det så jeg ikke. Ja. Han havde også en shotgun. Det var en af de dårligste våben i spillet. Ja. Meget XP, ikke du? Jeg fik lige 24.000. 24.000? Jeg fik 4.000. Åh. What? Det er synd, Mathias. Det er synd. Ja. Tusind tak fordi at I har set den her video. Like til Mike og Mathias' videoer. Ja. Og så husk at sub til os begge to. Ja. Det var derfor den video. Ses bare i den næste video. Hej.